Sidste Rung er den gamle fæstningsby, der ligger her ved grænsen til Provence. Lige hvor Durance-floden går igennem et klippeskær, en naturlig port. Og nord for her, ja, der lå Savoyen, og syd for, der ligger Provence. Det er altså den nordlige port ind til Provence. Rent naturligt er det også et sted, hvor det grænser nogle forskellige ting. For eksempel så dyrker man ikke oliven nord for Sidste Rung, men hernede i Provence. Det er også en forsvarsmæssig grænse, der har ligget her igennem hele middelalderen. Da Napoleon gik igennem her i 1815 for at indtage Paris igen, ja, der var det ligesom også et hovedpunkt. Han skulle igennem Sidste Rung for at blive kejser de sidste 100 dage. Det er et meget smukt område af Provence. Det er fuld af bjerge, og det er ikke så langt ned til den store Gorge de Verdon. Men oppe her ved Durance-floden, der bryder den igennem det her bjergmassiv. Det kalder man for Rocher de la Baume. Og i tidernes morgen engang, en stor jordskælv har jo betydet, at jorden ligesom er blevet væltet op her. Og de forskellige jordlag, de står så nærmest lodret op. Citadellet i Sidste Rung er blevet udbygget igennem middelalderen og har stået faktisk næsten helt frem til 2. verdenskrig. Så sker der det i 1944, at hele byen og citadellet bliver gennembombet af de allierede tropper. Det er et vigtigt holdepunkt for den tyske okkupation, som er her i landet, og den skal jo nedkæmpes, og det går ud over Sidste Rung. Det er ikke den eneste gang i historien, at det er gået ud over denne her arme by, som ligger på grænsen mellem Savoyen nord for og Provence syd for. I dag har man så genopbygget meget af citadellet og meget af byen. Det ser pænt ud, men man kan godt se, at husene ikke er mere end de her 50-60 år gamle. Men de er lavet i en pæn stil, sådan at det passer ind i det gamle Provence.